Kære venner, jeg vil gerne understrege vigtigheden i, at vi i de kommende dage alle sammen støtter op om Grev Pers projekt. Jeg er blevet indviet i hans plan, og jeg kan love jer, at vi er trygge hænder og alt er under kontrol. Når Danmark bliver svensk, hvilket det uundgåeligt bliver, er det vigtigt, at vi alle sammen er enige om, hvad vi gør og hvad vi vil foretage os. Jeg opfordrer jer på det stærkeste til at følge vores præsidents eksempel. Køb kun dansk, arbejd kun dansk, ansæt kun danskere. Vi har nok danske firmaer til at overleve det næste længe stykke tid. Vi har mad, vi har våben, vi har gaver, vi har huse. Svenskerne vil intet få ud af at invadere Danmark. De vil fortryde den dag, de satte fod på dansk jord. Jeres vicepræsident, chef for Hemstabo, Skinke, gennem bureaukrati, triumferer Danmark fra fædrelandet.